cyberfeedback har nået hans hjerne. Hvis ikke vi finder ham hurtigt, bryder hans hjerne i flammer. Spillet på held, men jeg blev bedre imens. Jeg hævede niveauet, indtil jeg græd bloddråber. Øjnene flød ud af hovedet på mig. De er blot 3 millioner kroner. Satan, læg det fra sitten, den dag jeg er væk. Teenage padde peger fingre til en højre magt. Naboen til copyright. Satan møder ikke på job for sådan fucking skvat. Klag til Dr. Robotnik. Emulator holder back. Min diagnose er træt som fortjent. Når de er fræk, men de skal bare holde deres kæft. Da de tog fødderne til legepladsen, fandt det sig en konkurrent. Ja, nu siger det, det er mig virkelig, der kæmper. Jeg spiller deres tid på Olina, og jeg kunne være ligeglad med siden. De ribler mit hjem fra værdier, jeg kun blev riger. En spild ungdom bliver gjort, og vi måske jeg kunne have været med succes. Jeg abagerer verden, så jeg sammenligner XP med achievements. Ikke fordi det er det samme, men fordi det er virkelig. Et i pære, jeg vil tage, navigere, gementere, håndtere, punktere, kromtere, montere, denotere, annetere, vegetere, til vi lærer, integrere, det datere, aldrig mere vil jeg være, vil jeg efterlod. Update software ved næste uge. Er jeg større, er jeg bedre, film 1.0 har fik. Udvikler niveauet, forældet versioner. Han nævner, at jeg er ikke den version. Han tænder min hus med tænderne. Til de tænker, de hæler mig, find sig en gul. Find dig et job, og jeg kærer ikke min genre. Jeg giver ikke en fuck for, hvor gerne du vandrer. Du vandrer, du vandrer. Jeg skrev gennem en kramper med blødende fingre og hjernen i flammer.